Det kan også give det til en smule tosset ud, at man render rundt her som en anden måge på en mark, men det kommer til at give mening. Det er en Simonini på 25 hestekræfter. Den har et thrust på 70 kilo. Drømmen med det her er jo at kunne kombinere sit arbejde med sin hobby. Det at flyve rundt op i luften er jo min hobby, og som fotograf at kombinere de to ting, så kan man få nogle fantastiske billeder. Som fotograf der vil man jo gerne se ting fra forskellige perspektiver. Og man kan jo sige, at at tage billederne med op og se det som fugleperspektiv, det kan jeg jo gøre i min paraglider. Og så tage luftfotos og luftvideo. Det er jo noget, som man ikke lige ser hver dag, så at kombinere de to ting, det er drømmen ved det.